Gennem årene har jeg som seksolog og klinisk børnepsykolog mødt mange børn og unge med forskellige problemer. Nogle har været lettere at gå til, mens andre har været vanskeligere at få hul på. Jeg husker især Tim på 13 år. Du har tavshedspligt, ikke? Alt du fortæller mig bliver inden for disse fire vægge. Altså medmindre du har tænkt dig at fortælle mig, at du har planlagt et mord. En dag i skolen. Da jeg skulle tage min computer op af tasken. Så var der et homoblad nede på gulvet. Jeg fandt det hos min bedstefar. Og inden jeg fik samlet det op, så jeg Lukas det. Og siden den dag, han råbte bøs og røv efter mig. Og de driller mig med mit lange hår. Jeg synes, det er pænt til mig. Jeg kan godt lide det. Og så skete der noget forfærdeligt. Hvad skete der? Der kom en mail.